Vi er født rige, forkælede. Der var kok og tjener og gartner. Era tudo na casa. Aqui te chama Villa Beckman. Det var her, vi blev gift. Ingen af mine forældre arbejdede. Der var mange kongehier og sådan noget, der kom forbi. Jeg føler mig meget mere hjemme her i det lille bitte hul, vi bor i nu, Sandy. Vi har solgt alt det sølv, vi havde. Alle smykkerne, vi havde. Og så er vi faktisk fattige nu. Virkelig fattige. 20 euro til 14 dage. Work, det er stadigvæk lidt tabu for mig. I'd rather die than work. Jeg deserver bedre liv end det her. Hvorfor giver du mig så sådan et helvedes liv? Fuck us! Det er helvede til!